Som jeg ser det, får alle mennesker et mirakel. Mit mirakel var Margot Roth. Margot og jeg boede over for hinanden, men var næsten som fremmede. Ind til en morgen. Margot? Jeg skal bruge din hjælp. Sir, would you give me your nachos? They're my seat. Det er en papirsby med papirmennesker. Er I klar? Oh, det er fucking shit. Wow, du er tæt. En gang til, uden Isabel at grine. Men vent, nej, vent, jeg gør sådan her. Wow, du er tæt. Jeg ved ikke, hvor jeg har det. Hvorfor? Yeah. Wow, du er tæt. Isabel, vi er klar! Jamen, jeg får mega ondt i min ben. Ej, ja, ham der, han er bare så lækker.